Jeg snakkede med den norske udenrigsminister så sent som i går aftes og refererede for, hvad der blev sagt af udenrigsministeren her. Og nu skal jeg sige, hvad han sagde. Kan du ikke, Svend Lykke, kæften på ham, Yffe? Og det sagde jeg til ham. Det er håbløst. Det klarer jeg aldrig.